Dejlig dag, store dag. 2013. Det var endelig dag. Det er alt sammen efter plan. God plan. Kære kandidater, jeres familier, kærester og alle jeres gode venner. Velkommen alle sammen. Velkommen til denne særlige dag, hvor vi er samlet her for at bevidne, at det nyeste hold af unge læger aflægge lægeløftet. For et øjeblik siden hørte I studentersangerne fremføre Danmark nu blåner den lyse nat, som digteren Thøger Larsen skrev til en sommerfest hos sin ven Jeppe Aakjær. Jeg synes sangen emmer af sommer, håb og forventningsfuldhed, og passer derfor rigtig godt en dag som i dag, der jo markerer overgangen for jer som studerende til et øjeblik, der er rigtig færdiguddannede læger. Og her står vi så. Men hvorfor er det nu, vi har taget vores fineste tøj på og sat håret? Hvorfor er det, at luften herinde den emmer af spænding, stolthed, glæde? Jo, det er selvfølgelig, fordi dagen er en rigtig fest. Dagen i dag er en kulmination på rigtig mange års hårdt arbejde. Hold da op, hvor har I lavet meget. At være læge er væsentligt forskelligt fra andre værv. Det er at sige, jeg er læge. Det er ikke helt det samme som at sige, jeg er ingeniør eller jeg er jurist. Godt nok har professionerne det til fælles, at de udspringer af stolte faglige traditioner, og at kandidaterne vil besidde stillinger af høj samfundsmæssig betydning og tyngde. Men jeg tror, hvis man ikke selv er læge, kan man måske ikke lige forestille sig situationens alvor, når det er et menneskeliv, man arbejder med. Vi bestod. Vi nåede meget langt. Og rejsen hertil har været både udfordrende og vanskelig, men forhåbentlig også spændende, gribende og indimellem rigtig sjov. Men nu rammer virkeligheden jer også på en ny måde. Det er som om, der er noget nyt, der starter. I Danmark har vi siden 1815 anvendt lægeløftet, som professor Johan Kærholdt indførte ved Københavns Universitet. Lægeløftet er således 198 år gammel i sin nuværende form.
og i henhold til lægelovens paragraf 2, er lægeløftet faktisk en forudsætning for at få autorisation som læge. Lægeløftet er et symbol på det særlige ansvar, vi har talt om, der påvirker professionens udøvere. Ja. Og i lægeløftet ligger også en ydmyghed over for et fag, der kan føres helt tilbage til antikken. Nu er det i dag en rigtig stor festdag, hvor vi, universitetet og jeres familie, markerer, at I går ind i et nyt og dejligt livsafsnit. Vi markerer the end of the beginning. Jeg tror, at i dag er en af de største festdage, vi har på fakultetet. Det er den dag, hvor vi siger rigtig hjerteligt tillykke til jer i jeres embedseksamen. Det er jeres særlige dag i dag. Når I går herfra i dag, kan I ikke alene kalde jer kant ned, men efter aflykkelsen af lægeløftet er I faktisk rigtig læger. I har nået et mål. I og jeres familie kan med rette være stolte på denne dag, og dette nye livsafsnit kan vi tage fat. Og jeres gamle uddannelsessted, Det Sundhedsvidenskabelige Fakultet, glæder sig i dag på jeres vegne, og vi er rigtig stolte over, at vi kan aflevere endnu en årgang af veluddannede, dygtige læger til samfundet. Varmt tillykke til kant-ned-kandidaterne ved sommeren 2013. Så nu vil jeg bede jer rejse jer, og så vil jeg oplæse lægeløftet. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag erhvervet kundskaber, aflægger jeg hermed det løfte til vis opfyldelse, jeg et ydermere i håndtrækning har forpligtet mig. At jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade det være mig magtpåliggende efter bedste skønne at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundets og mine medmenneskers gavn. At jeg stedse vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige uden persons ansigelse. At jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad jeg i min egenskab af læge har erfaret. At jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvide, og et øvrigt gøre mig bekendt med at nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Så må jeg gerne sætte. Så er den officielle del af ceremonien nu så færdig. Det Sundhedsvidenskabelige Fakultet, og jeg ønsker jer en rigtig varm tillykke. Og vi vil nu gerne være vært på en reception for jer, og det skal være lige her, hvor væggen går ned. Velkommen til receptionen. Jeg synes, vi skal slutte af med at give de unge et rigtig stort klap.